Sådan der. Der er en oppe i det her bue deroppe. Jeg kan nå deroppe. Nej, du er tæt på. Men hvis du går lige rundt om hjørnet der, hvor den der brandkasse er der fremme, så er der måske 5-6 stykker ned på vejen derovre. Jamen, jeg blev nakket derovre. Også dig? Jeg skulle lige til skibsbedækning og... Nå, nej, jeg blev nakket helt over. Ja, hvis vi går den her vej rundt om. Har du ikke taget sprænding ned til brandkassen, eller? Det er ikke Max, der er. Det er Max der fremme. Max! Vi skal over til de andre der. Han er ramt. Pas på derfra. Hvad gør jeg? Mathias er droppet. Hæ? Mathias er droppet. Han er droppet? Ja. Helvede, det er det. Jeg er ude på garagen, hva? Nej, jeg synes ikke så ud. Garagen. Jeg vet ikke noe. Det har vært en svart av det. Har du sagt hva, ja? Kjempe. Jamen. Du klarer ikke frem? Ja, kom. Fang væk med dig. Jeg finder det. Nej. Stå ikke til det. Hold. Kan jeg komme igennem det der hul der? Ja. Skal jeg gå ind her? Skal jeg ikke til højre med den dør der? Ja. Ikke til højre med den dør der. Ja, det er lige til højre her. Vi står lige ud. Har du granat? Ja. Har du granat? Vi står lige over på den anden side. Over vejen derovre. Herovre anden og tredje del. Er det? Ja. Hvor var der vind der, ja? Hvor den her? Jeg synes, jeg var bare lød. Det kan jeg se, at delvis omkøret. Den der på frem. Jeg synes, jeg var lukke den. De må ikke lukke det. Hvad? Anden sal. Anden sal. Er det det, ja? Jeg har spillet efter tredje sal. Vind der, to i hver vindue der, og en lige frem her. Ja, så tager jeg det. Det må vi højhus. Hvem er det? Hvad? Højhus lige her. Er det rød? Det er rød. De svarer ikke. Hallo? Den er rød. Højhus.
Okay. Jeg ser lige, hvis du rører herfremme, jeg kan nok rykke frem nu. Jeg ved ikke, jeg kigger lige. Jeg kigger heroppe her. Det var sgu tæt på det der. Hvad så den der? Kjør dig ind her, jamen skal jeg derfra, der kjør derfra. Jeg klarer at dække bag. Jeg har haft det sådan lidt og... Jeg klarer at dække bag i vinteren her. Ja, men så er det lidt. Jeg synes bare, at det er ikke ret derfra. Er der stadig mange i vinduerne der? Jeg ved ikke. Vinduerne over på den anden side, der er en af dem, der er død. Vi fik en af dem. Vi fik en af dem, ja. Fedt. Der er nogle stykker derovre. Derovre. Men jeg hører, at der er folk, der dør hernede på deres hold. Hvor langt har vi folk herovre? Ja, vi har der, og vi har der, og så midten. Ja, fordi dem herfra, de sidder og skyder herover. Og vi har noget på taget, eller på tredje sal her. Har vi det? Det kan godt være. Vinduet er i hvert fald åbent deroppe. Jamen det dør, og de skyder ikke i vores retning. Det er derfor, det undrer mig lidt. Men jeg tror altså, hver gang jeg skyder op i vinduerne der, hvor de er, de lukker hele tiden der af vinduerne. Ja, men... Spiller vi ikke med den der hovedregel? Du kan måske skyde og sænke, du kan få dit hoved af. Det ved jeg ikke. Der er hele tiden et eller andet, der bevæger sig. Ja, jamen de åbner og lukker, de står, det er... Jeg har bare stor besvær med at se noget. Den her hjelm, den er... Ja. Nej, ikke med os i hvert fald. Hvor er det? Tager du en tredje, eller? Jeg tror faktisk... Hvad har du tjekket? Jeg går lige til Ja. Har du frem? Nej, jeg siger, jeg kan ikke se. Vi har nogle vinduerne lige ovenpå os her. Jeg har haft det, det er fuldstændig højhuset lidt. Bare være tæt på væggen. Vinduet. Ja. Jeg tror bare, det er vind nu. Jeg vil gerne komme længere frem. Det er lidt længere oppe her. Ej, fuck, der er glat her. Jeg tror, der er en aktør derinde, der synes lidt med vinduerne. Nej, men jeg går ikke derop, der er alt for glat at gå deroppe. Ja. Nej, jeg tror ikke. Jeg rykker lidt længere.
kom.